Gevinsten ved at spise på en måde, så din tarm kommer i topform, det er, at du får flere forskellige bakteriearter i din tarm, og dermed så får du mere energi, bedre søvn, bedre humør, en sundere vægt og et sundere blodsukker, og dermed også mindre sygdom. Med bogen Tarme i topform, der får du den allernyeste viden om alle de små kræ, der bor inde i dine tarme, og som er med til at styre dit humør og din vægt og din sundhed. Og samtidig så får du en kostplan og nogle opskrifter, som gør det nemt at omsætte den viden til din hverdag. Til en artikel til magasinet I Form, der lavede vi et lille forsøg, hvor vi satte 4 kvinder til at spise den kost, som du kan læse mere om i bogen Tarme i topform. Og de resultater, der kom ud af det fascinerede de fleste. Jeg oplevede selv, at jeg kom i bedre humør og sov meget bedre om natten, så det var det hele værd. Vores viden om tarmbakterier er helt spæd og ny, men måske er det faktisk her, vi skal finde forklaringen på nogle af alle de kroniske sygdomme og tilstande, som vi ikke rigtig har vidst, hvor kom fra, eller hvad vi skulle gøre ved. Men det allerbedste ved den her nye forskning, det er, at det ser ud til, at man ved at ændre det, man putter i munden, kan ændre sammensætningen af sine tarmbakterier og dermed ændre sit helbred og sit liv fuldstændig.